Hej så, det er Ejner 557 og Ejner Akler. Ja, vi vil vise lidt tækket. Ejner Akler spiller meget tækket forhold til Ejner, eller forhold til mig. Jeg har faktisk først begyndt på det i dag. Eller jeg har spillet det nogle gange. Det er ikke så tit. Kan man få jobs? Nej. Jeg har spillet lidt tættere, så man kan pleje altså også godt nok kunne sælge noget. Man burde godt kunne lave en faction, ja. Ja, godt. Ja, vi vil løbe lidt væk. Ja, men ikke dumt. Kommer du? Was ist das? Was ist Numsegas? Død lorte grisen. Jeg dræber lige en lille leopardunge. Død med! Så. Nu dør jeg. Au. Hvad? Nej. Ja, det gør jeg. Akkel, stop videoen. Godt.